Nej, bare som eksempel, vi laver en podcast, der handler om tilblivelsen af Zetland. Altså, ture tage folk med helt derind. Sidste år, hvor vi havde brug for at vokse meget hurtigere, end vi gjorde, der tog vi folk helt med ind i det spørgsmål, og lagde det åbent frem og sagde, venner, vi har brug for jeres hjælp, vi har brug for at vokse hurtigere. Så at tage folk med helt ind i kernen af, hvorfor er vi her, og hvordan arbejder vi med, hvorfor vi er her, tror jeg skaber en loyalitet og en følelse af tilhørsforhold, Ja. som man ikke får i en normal kunderelation.